Hej folkens. Længe siden. Ja. De der kundebiler, de tager mere af min tid, end jeg lige havde regnet med, de ville gøre. Men vi skal andet med Milwaukee. Det er ved at være noget tid siden. Vi har haft noget nyt have. Der er meget mere. Vi havde de nye Airbots. Fedt produkt. Vi har haft den nye slagnøgle, vi har haft nye batterier. Der er en kategori, vi ikke rigtig har været inde på så meget endnu i år. Er der ikke noget nyt i pack-up-verdenen? Jo, det er der. Der er nyt. Er der meget nyt? Ja, det kommer dumpende lige så stille. Hvad har vi i første omgang, jeg gerne vil vise jer? Ja, jeg er glad for, at I spørger. Vi har en ny pack-up-taske. Vent et øjeblik. Den der, den kender vi. 25 cm åben værktøjstaske. Den bruger jeg faktisk ret meget. Ja, det ser ikke sådan ud, men det gør jeg faktisk. Alt mit værktøj er jo selvfølgelig hængt op og i skufferne nede under nu, fordi det skal være let tilgængeligt for mig. Men jeg har stadig opgaver ude af huset, og det øjeblik, jeg har opgaver ude af huset, hvis det er mindre opgaver, jeg har fået mange opgaver ind, hvor jeg er ude lige at hjælpe nogle butikker og nogle forskellige ting med at sætte nogle hylder op og lige sætte nogle lamper op og sådan nogle forskellige hyggenusseopgaver, samle et IKEA-skab, hvis ikke de selv lige gider, så er det altså den her. Jeg bare lige fylder en maskine i, bitsæt, nogle skruetrækkere, nogle tænger, svensknøgler, hvad jeg nu lige synes, jeg skal have med. Bum. Så er det altså den her. Men! Se nu her, børn lille. For det første, så har vi fået logo på begge sider nu. Se, den her, der er kun der. Der er ikke der. Den her, der er begge sider. Det er så, hvad det er. Den her, den er lavet for at tilsvare den her 25 cm. Men, nu skal jeg stoppe med at kaste med den, fordi vi kan lige så godt sammenligne den. Den her, den har låsen her. Så den er designet til, at man låser den fast ind. Sådan der. Ny fætter her har altså fået det på enden og bliver nu klippet fast, ligesom vi kender det med 40 cm. Godt. Og så jeg lige en feature, som vi jo ej skal forglemme. Vi har oplukker, som fungerer. Nu har jeg ikke nogen åben cola eller nogen glaskola herovre. Men den fungerer som oplukker, men den fungerer også som... Her sidder vores målbånd. Bum, og der sidder det altså fast. Godt. Hvad har vi ellers af nye features? Dem her. Den gemmer jeg lige, for jeg skal vise jer, hvorfor jeg gemmer dem. Der er flere, og jeg gemmer dem alle sammen. Godt. Den har jo håndtaget fuldstændig, som vi kender det fra den her. Nu bare lidt højere. Og fordi den jo har lagt foldet sammen i fragt, så har den lidt sit eget liv lige nu. Det gør ingenting. Vi har skulderstrop. Fuldstændig, som vi også havde det til den her. Jeg tror ikke, det var en, jeg fik brugt en gang det her. Jeg er ret sikker på, at jeg ikke har stroppen til den her. Nu har jeg altså den her. Den er blød. Den er lækker polstret. Og nu har de altså gjort noget smart. Normalt, grunden til, at jeg ikke har dem her på de fleste af mine de tasker her, det er fordi, jeg er træt af, når jeg gik med dem. Så har de dernede. Men den her gang... Der har Milwaukee altså været ekstremt smart, og jeg forstod det ikke de første par gange, jeg så billederne af, hvordan de her tasker de så ud. Den kan altså åbne på midten. Og det kan den, for at vi kan gøre... Sådan der. Så nu er den ikke i vejen. Vi har skulderstroppen, hvis vi skal bruge den. Godt. Hvad er ellers nyt ved den taske her? Hvad er ikke nyt? Jeg
sammenligner den med den her, fordi størrelsesordenen er vi hen af det samme. Men den her, den er sådan okay blød og kan folde og kan alt muligt andet. Den her, jeg kan ikke trykke mere sammen med det der. På den anden led, der er det toppen, der kan give sig en lille smule. Den er stiv. Og det samme er det rum her i midten. Det er stift. Okay. Er det det, der ligesom er at komme efter? Jamen alt... der var flere af de her. Alt er jo ligesom redesignet på den her. Vi har to lommer i enden. Det tror jeg også, vi havde på den anden. De var lidt større, dem her. Nu har vi to, men de er forstærket væsentligt mere. Bagenden, der har vi et stort rum. Men vi har også et lynlåsrum. Og så har vi fire små nede i til tusser, skruetrækkere, blyant og vand, inden de nu bruger. Ovenpå her, nu siger jeg ovenpå, fordi jeg har lagt den ned, der er en masse små huller, der er et stort hul, der er stor plads i midten. Det synes jeg er en rigtig fed design, det her. Den gamle version her, den har en skillevæg. Den her er altså lavet, så den har to. Det vil sige, det rum her i midten, det er altid bare stort og frit, uden alle de små ting her. Men vi har små huller, vi har til adskillige tinger, skruetrækkere, fastnøgler, you name it, knive, blyanter, tusser, målbånd osv. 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 Vi har sågar øjer, skulle jeg så sige, her på fronten, som vi kan bruge til forskellige ting. Det har vi også på den anden side her. Det er en sindssygt fed taske, og en stabil taske. Hvad har vi her? Der har vi lynlås kæde. Vi har øjer i hjørnerne. Så nu har vi et øje her, hvor vi kan hænge ting i os. Men vi har altså et øje i hvert hjørne. De stropper her, dem vil jeg gerne lige forklare jer, hvad de kan bruges til, og hvad jeg har brugt dem til på min første taske. Til målbånd. Eller hvad hedder det? Vatterpas. Smid vatterpasset herinde, spænd dem. Så er det ligegyldigt, hvor langt det er, så er det spændt fast. Godt. Hvad synes I om sådan noget som det her? Packer og plejer kan sådan... Altså, som jeg plejer at sige, jeg er ikke sælger. Men hvis jeg var det, så ville jeg rigtig gerne have den kategori her. Fordi packer er sådan noget, der sælger sig selv. Alle har fundet ud af, hvor sindssygt fedt packersystemet det er. Og jeg har rigtig, rigtig, rigtig mange bekendte. Jeg har rigtig mange kammerater. Jeg har rigtig mange erhvervsfolk i min kreds. Som bruger andre værktøjer end Milwaukee. Men... De er sjovt nok nærmest alle sammen over på pack-up-systemet til deres Makita, deres DeWalt, deres Festool værktøj, fordi det fungerer. Godt. Var det her den eneste nyhed, jeg havde lige nu i pack-up'en? Nej. Det var det da ikke. Vi rykker lidt til side. Fordi vi har også en... En lukket version. Og her ville jeg jo ønske, at jeg kunne finde en, jeg kunne sammenligne med. Men den eneste lukkede værktøjstaske, jeg har, det er rygsækken og det er køletasken. Jeg har ikke de her tech-tasker. Nå, hvad kalder man work i det her? 38 cm closed tote tool bag. Den har vi her. 38 cm. Har sikkert en lås i enden, ligesom den anden. Det vil sige, de to her, de kan stå side om side låst fast i vores system. Lad os sætte ham her til side, og lad os prøve at koncentrere os om den lukkede version her. Godt. Hvad har vi? Her er et kæmpe rum, vi kan åbne ned her nu. Vi har den samme form for strop, som rent faktisk kan gå rundt om håndtaget, og stadig bruge håndtaget. Men vi har stroppen. Godt. Jeg har flere af de her, og der kommer lige en reel på Instagram, der forklarer, hvorfor jeg har alle de her, hvorfor jeg gemmer dem. De fleste ville smide dem ud, og det gjorde jeg også i gamle dage. Men jeg vil rigtig gerne forklare, hvorfor jeg gemmer de her. Godt. Herinde, håber I kan se, for der sker rigtig meget herinde. Vi har den her net lynlås side. Der er både plastik på indersiden og net udvendigt. Det vil sige, at der er ikke huller hele vejen igennem. Du kan godt lægge små søm, hvis du vil det. Det skal du lade være med. Vi har alle de her lækre rum. Vi har små rum heroppe. Oh,
De er lavet med elastik endnu. De er lavet i noget neopren med elastikkanter. Så der kan vi altså også smide ting op i. Vi har små kroge oppe i toppen, vi kan smide ting i. Godt. Hvad med den anden side? Lad os se, hvad vi har. Det er første gang, jeg har dem i hænderne. Så vi oplever det lidt sammen her. Bum. Lidt det samme. Masser af de her poser, vi har fugtopsamlere her. Skide godt. Hvad har vi her? Vi har en masse rum. Og flere af de her. Der bliver ikke sparet på dem. Det er dejligt. Godt. Men her har vi altså også bare store rum. Små rum. De samme. De her neopren elastiklommer. Og så et stort af de her rum. Jeg synes det her det er fedt. Hvad er der? 1, 2, 3, 4, 5 små rum på den der side. Og der er to rum på den her side, vi har igen. Både en oplukker og en holder til vores målbånd. De tasker her, de overrasker mig. Altså det gør de virkelig, fordi jeg er eddermame at have meget i dem. Jeg har efterspurgt og gerne vil have fat i den gamle version af tech-taskerne. Eller der er en lukket tech-taske, og der er en lukket værktøjstaske. Det her det er jo så den nye version af den lukkede værktøjstaske. Sindssygt fede produkter. Og det ser jo sindssygt ud, når det er åbent sådan der. Vi har virkelig, virkelig, virkelig meget plads inde i sådan en her. Så det her, det var lidt de to nye Packard-produkter, der er på hylderne lige nu. Så lad mig lige høre, hvad I tænker om det her. Giver det her mening for jer? Jeg ved godt, det siger jeg næsten altid i videoen, men det kunne tænke mig at høre, om det her det er noget. Har I længtes efter noget mere stift og mere robust, end det der hidtil var? Altså sloganen, nu kan I nok ikke se det, hedder jo Nothing But Heavy Duty. Og det må man sige, det er det. Jeg har ikke haft nogen problemer med den gamle version. Jeg har den her, så har jeg den i 40 cm, og jeg har den i 50 cm. Og det er altså 25'eren og 40'eren, jeg bruger allermest. 50'eren, den har jeg brugt nogle enkelte gange, hvis ikke jeg lige følte, at jeg kunne have det hele i 40'eren. Så i stedet for to med, så brugte jeg 50'eren. Men kan jeg ikke have det i 40'eren, så betyder det, at så skal jeg have en rullende vogn med. Altså enten trolleysystem eller sækkevogn med mine skuffer på. De her, de er, jeg synes de er fede. Jeg synes de er sindssygt fede. Jeg så dem ganske, ganske kort i Stockholm. Men havde dem ikke i hænderne. Det her det er min første sådan hands-on. Nu har jeg dem i hænderne. Så jeg tænker på et eller andet tidspunkt, så får vi lige lavet noget. Der er flere af de her. Så får jeg lige lavet noget opsæt, hvor jeg smider det værktøj i, jeg synes giver mening. I de her, og så laver nogle billeder, eller nogle reels, eller nogle, et eller andet på Instagram. Så folk rent faktisk kan se, hvor meget kan der være i det her, fordi det overrasker mig hver evig eneste gang, jeg har taget en åben eller en lukket værktøjstaske med. Der kan være meget i. Der kan være rigtig meget i. Min Packard rygsæk, den bruger jeg nogle gange, når jeg er på knallertur. Hvis jeg skal på de her længere ture, hvor jeg lige synes, jeg skal have, du ved, jeg skal have nye tændrør med, jeg skal have noget benzinslange med, jeg skal have opladet til min telefon, jeg skal lige have noget en luftpumpe og en slange og nogle forskellige ting med. Så er det Packard rygsækken, jeg går med. Fordi der kan jeg have noget i. Og igen, som jeg sagde før, det overrasker mig gang på gang, hvor meget der egentlig kan være i det her. Sidste ting, jeg godt tænker mig lige at spørge om, det er, fungerer det lys her for jer? Det er svært for mig. Mit værksted her, hvor højt er det? Det er vel 6 meter eller sådan et eller andet her i midten. Vil jeg skyde på 5,5 måske. Og ude i enderne er det vel, hvad, 3 meter, tror jeg. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 lamper. 18 lamper. Men 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 af dem er gået ud. 8 af dem er gået ud. Og de resterende 9. Er der ikke 9 tilbage? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, der lyser. De lyser ikke ret meget. Så kan I bruge det lys, jeg har lige nu? Fordi jeg har ikke kapital til at gå ud og købe nyt lys til hele værkstedet lige nu her. Jeg vil rigtig, rigtig, rigtig gerne have noget 4000 Kelvin LED eller andet op, så vi virkelig får oplyst herinde, fordi det er deprimerende at gå rundt i det her år. Når jeg filmer til jer, så filmer jeg jo som regel, når der er dagslys udenfor, og det giver meget lys ind i værkstedet. Men lige når jeg er herovre om aftenen eller tidlig morgen, jeg kan ikke se noget. Det er sådan et helt dystert, mørkegult, gammelt industrilys. Så nu, lige nu har jeg en hovedsal stående herover, og jeg har en M12-sal stående herover, som lyser mig lige ind i pæren, for at give jer noget lys. Så prøv lige at fortælle mig, om det her det fungerer for jer, eller om jeg er nødt til at finde ud af en eller anden måde at gå på knæ for en eller anden lampefirma, der kan lave en god pris på nogle lamper herovre. Så det var det, jeg havde for i dag. Jeg håber, I nyder de her videoer, og jeg vil gerne gøre, hvad jeg kan for at komme tilbage på sporet. Lige nu kommer kundebilerne altså bare lige i første omgang, fordi det er den eneste måde, jeg har for at lave nogle penge på. Det er kundebilerne. Jo, jeg kan lave nogle penge på mit YouTube også. Og jeg vil gerne være helt transparent og helt gennemsigtig, som jeg sagde til jer før. Jeg kom til at sidde og kigge mit YouTube-studio. Det er der, man kan se alle sine analyser og statistikker og alt det her. Så jeg tænkte, okay, hvad har jeg tjent på det her YouTube indtil videre? Jamen, det er, jeg har kørt på i 2,5 år nu. Snart 3 faktisk. Og jeg har tjent 3200 kroner. Den video, jeg har tjent allermest på, som har, hvad har den i skrivende stund, 4.500 visninger, den har jeg tjent 69 kroner og 30 øre. Og blinker salen. Så det er ikke der, jeg tjener mine penge. Jeg er nødt til at tjene mine penge andre steder, så jeg kan lave de her videoer til jer. Så I må lige bære over med mig, at kundebilerne kommer altså lige i første omgang. Så 2 nye packerprodukter. Åben taske, lukket taske. Go, no go. Lad mig høre. Og så håber jeg, vi ses i den næste. Ha' en fed dag derude, altså. Hej.